Drenge, jeg kommer og henter jer. Fuck det er fuck life. Nu skal vi ind i minen, drenge. Jeg køber lige nogle miner til minen. Kæft, det er en god joke, Mars. Fuck! Men jeg har fået en makeover. Prøv at se her. Wanna see the road. Nope, Emil. Jeg har ikke sat det til. Kender I godt den der Loyal? Ja, jeg skal lige hurtigt have nogle stickies. Og miner. Og så skyde. What? Miner har miner. En sticky. Og en mine. Nå, jeg cutter lige indtil vi kommer op til minen. Mens vi er på jagt efter minen. Og vi vil aldrig give op. Jeg tror, at måske det her, jeg kan ikke helt huske det. Nej, det kan jeg. Det er oppe ved min. Jeg ved godt, hvor den er. Mars, den er ikke hernede. Du skal ikke længere ned, du skal opad. Du skal til højre. Det er Ralle. Prøv at lade mig køre, Marty. Okay, ind i bilen. Ja, men der, jeg plejer altid at sådan komme op fra. Fuck, det er fedt det her. Vi er inde. Okay, drenge, jeg gemmer mig, og så skal I finde mig. Okay, slå jeres radar væk. Tag radaren væk. Slå radaren væk. Tag kort væk. Må jeg så støje? Okay. Okay, så nu løber jeg min vej, og I skal blive der, ikke? Nu løber jeg min vej, og I skal blive der, ikke? Bliv, hvor I står. Ja. Okay. Er I klar? Ja, det er mig, der starter med at dræbe. Og jeg tæller til 10. Prøv at vente, jeg skal lige længere. Er I klar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det er first person. Hej, Ralle! Hej, Ralle! Fuck, har du gang i, Ralle? Ralle er død. Hvis I ser Rasmus lige, så skal I vide. Hvem? Emil, har du lige dræbt Marius? Okay, Emil, bare gå ind. Marius, bare gå ind i minen igen.
Jeg tager lige nattesyn på. Forvent, jeg skal lige hurtigt se noget. Jo. Jeg har taget nattesyn på. Hvor er I? Det er jo næsten umuligt, det her. Hvem? Ja. Nej. Nej. Mig og Frederik har prøvet. Drenge! Emil! Hej! Emil! Du må ikke slå os selv! Du må ikke slå os selv! Ja. I skal lige vide, når Emil, du skal lige vide, når du er død, så skal du hjælpe mig med at dræbe. Hvorhen er Marius? Marius. Ja, så næste runde. Okay, vi er nødt til... Drenge, jeg tror, vi er nødt til at gøre det hen i den der labyrint. Det er lettere. Så... Ja. Nej, hvad gør jeg? Fuck, hvad har jeg gang i? Hallo, I må jo ikke skyde mig. Du skyder altid i dem. Nej, det har jeg sagt til dig fucking mange gange. Men fuck, Ralle, hvad har du gang i? Ralle, hvad har du gang i? America, fuck yeah. America, vi har bare verdens fedeste bil. Er du? Whoop, whoop, whoop. Jeg landede den. Drenge og piger, I skal... What? Emil, så du lige det? What? Jeg kører lige på siden. Det er en stuntvideo, drenge og piger. Det siger jeg jer. Hvad ved du, Rasmus? Og det er mig, der starter hen med labyrinten. Hallo, Mars, det er mig, der starter hen med labyrinten. Vi finder den inde på den billige.